Jeppe Bundsgaard, du er jo fagekspert på PISA 2015, og et af de nye områder i PISA 2015 er en række spørgsmål, som afprøver elevernes samarbejdskompetencer. Kan du prøve at fortælle lidt mere om, hvad de går ud på? Jamen, det er jo et forsøg på at måle, hvor gode eleverne er til at indgå i sådan nogle beslutningsprocesser, for eksempel, hvor de, hvis man nu forestiller sig, at de skulle planlægge en fest, hvordan får de så fordelt opgaverne mellem sig, hvordan får de fundet ud af, hvad for nogle opgaver der er, og hvordan får de så løst de problemer, som opstår undervejs i sådan en planlægningsproces. Og nu, altså PISA-opgaverne bliver jo løst individuelt, så hvordan simulerer man, at man skal arbejde sammen i grupper? Ja, det gørs meget på den måde, at man for eksempel chatter med hinanden, eller chatter med nogle forestillede gruppekammerater. Ikke? Så man indgår i en eller anden form for chat, og så er der et eller andet problem, og så bliver man så spurgt, hvad vil du svare her på det her, på den her indlæg fra en af dine kammerater? Og hvad kan de andre så for eksempel finde på at spille ind med? Jamen, det er jo alt fra både at være egoistiske i deres valg af opgaver, som de selv vil tage, eller det kan være, at man misforstår opgaven, eller alle sådan nogle ting, hvor man så som den, der skal løse opgaven, skal finde ud af, hvad er det bedste svar på det her spørgsmål. Så det her nye testområde, som jo i OECD-sammenhæng hedder Collaborative Problem Solving, det er jo så helt nyt. Hvordan kan det være, at OECD har fundet det nødvendigt at lave sådan et område? Altså det er jo, jeg tror, der er i øjeblikket og har været det efterhånden nogle år, sådan globalt en bevægelse eller en forståelse af, at det her med at undervise i fag, som om de var mål i sig selv, at det holder ikke. Så derfor har der været mange projekter internationalt, som for eksempel, altså tit så kalder man den 21st Century Skills projekter, det 21. århundredes kompetencer, det er jo virkelig en tom skal, men det forsøger at formulere, hvad er det faktisk, man skal kunne som borger, som arbejder, som person i det 21. århundrede. Og de projekter, de kommer tit sammen, frem til nogle af de samme fænomener, som for eksempel, at man skal kunne samarbejde, at man skal bruge IT selvfølgelig, men også at man skal kan håndtere information kritisk og konfliktløse, og også fungere som borger i et sådan et netværkssamfund. Så der har man så fokus på den her samarbejdskompetence i vores sammenhæng, som jo er en kernekompetence. Altså det er ligegyldigt, hvilket job man har i dag, så kan man ikke klare sig uden at indgå ikke bare i sådan tætte samarbejder, men også samarbejder ud af huset. For eksempel er der en spansk-amerikansk sociolog, som har undersøgt livet på bilfabrikkerne. Og en af de ting, der sker der, det er, der er sket over de senere år, det er, at selv helt nede på gulvet, der har man teamorganiseret arbejderne, sådan så de selv skal planlægge deres opgaver og finde ud af, hvordan løser vi dem, hvordan kommunikerer vi med vores omgivelser på fabrikken og ud af fabrikken om løsninger af de her opgaver. Så derfor er det en kernekompetence i moderne liv, at man kan samarbejde. Man hører jo ofte i PISA-debatten, at PISA ikke indfanger det, som danske unge er gode til, nemlig at samarbejde. Det vil man jo så prøve at indfange nu. Hvad tror du, der kommer ud af det i den sammenhæng? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, selvfølgelig kunne man håbe, at vi var rigtig gode til det, men jeg tror, at vi har haft en tendens til at tro, at bare fordi man samarbejder, så lærer man at samarbejde. Og det vil være rigtigt for nogle grupper af elever, de har også med hjemmefra, at løse de typer af problemer, som opstår. Men personligt så tror jeg, at vi har undervist for lidt i samarbejde. Jeg tror simpelthen, at vi har for lidt fokus på, hvor kompliceret det faktisk er at dele en opgave op i mindre dele og fordele den mellem sig, holde styr på deadlines og faktisk løse opgaven i fællesskab og ikke individuelt sammen. Så selvom jeg jo ville ønske, at det gik rigtig godt, så er jeg ikke sikker på, at vi kommer til at klare specielt meget bedre end de andre lande. Tak skal du have.